Tak skal jeg. Jeg vil mægtig at erobre lige mikrofonen, og velkommen tilbage til anden afdeling. Vi startede med et nummer, komponeret af guitaristen og mundharpeisten Tuls Tielemann, sagde han, ja. Og vi har igen inviteret nogle solister på scenen, og nu skal vi gå videre. Nu skal vi bede Christian Jørgensen, som står med violinen, om at spille en meget, meget smuk ballade, skrevet af Duke Ellington, der hedder I Got It Bad and That Ain't Good. Thank you.
Christian Jørgensen. Christian Jørgensen. Nu kan jeg se, at Jan Harbæk er på vej ind på scenen igen. Han kommer der. Og med Jan skal vi spille et nummer, skrevet af tenorsaxofonisten Eddie Harris. Og nummeret, som er spillet, hedder Going Home. Thank you.
På bas, Sten Rasmussen på klaver. Jeg hedder Peter Jensen, og bag mig sidder Per Gade og spiller guitar. Det var et nummer, der hedder Going Home af Eddie Harris. Nu skal vi spille en komposition sammen med Mathias af en brasiliansk komponist, Ivan Lins. Og det her nummer, der hedder Velas.
Et lille sæt af, og det gør vi ved et nummer, som vi spillede en gang, hvor vi havde inviteret Mathias ind og spille svensk musik. Og nu skal vi spille en svensk blues, skrevet af Cornelis Vreeswijk, som er sådan en, handler om de her dampskibe, man kan sejle med i Stockholms skærgård, som på den tid, hvor Cornelis huserede i Stockholm, var utroligt usikre. Det var nærmest en sikker død. Enten døde man af druk, eller så druknede man rigtigt, hvis man tog ud med sådan et skib. Eller så blev man et eller andet. Det gik ikke galt. Det får ikke noget at vide, for vi synger ikke teksten. Vi spiller bare melodien, fordi det er en meget fed sådan blues og jam på. Så her kommer Ongoats Blues. Thank you.
Thank you very much. We'll take a short break and be back in 15 minutes.